Man kan høre en knappenål falde i vandet herude. Det er simpelthen fantastisk. Åh, pis! Det var en fisk ude, mand! Ja, så var det godt. Men jeg skød den for dig. Gjorde du? Ja, ja, vent da lige lidt, så kom den igen, så skød den. Seriøst? Ja. Ja. Jeg har skudt den for dig her. Det var fandme et godt skud, du har skudt. Det har bare reddet hele ryggen over. Men der er flere dernede. Thank you.
fuck gør jeg?